Emil, det var vist det, man kan kalde en rigtig pokalkamp, eller hvad? Det må man sige. Efter en skidt første leg, så får vi bevist, at vi ikke er et hold, der lægger os ned. Kommer rigtig fint ud fra pausen og får et hurtigt mål, heldigvis. Og efter det begynder vi at spille fodbold også. Så, og det ender med 4-2. Det er fantastisk at stå med den følelse her efter kampen. Det er helt vildt. Ja, det der mål lige efter pausen. Prøv lige at sætte ord på det. Jamen altså, jeg får jo en... vi bryder en bold på midten. Robin spiller mig ind på en central. Og så tager jeg et par træk, og så kan jeg se, at der ikke er nogen med. Så tænker jeg, hvorfor ikke prøve lykken? Og så igen, som det er set mange gange til træning, så rammer jeg den rigtig fint lige bag, og så et udmærket mål. Hvad var det lige, I fik at vide i pausen? Jamen, vi fik ikke så meget at vide i pausen, faktisk. Altså, vi spiller en god halv time i første halvleg, faktisk. Lukker et dumt mål ind til 1-0, og så stopper man med at spille fodbold og egentlig også forsvar. Så det måske til vores held, at der var pause på det tidspunkt. Så får vi at vide, at vi skal bare gå ud med god moral og vise, at vi kan stå op. Jo. Der er vel rigtig mange ting, I kan tage med fra den her kamp? Ja, det, altså, der er rigtig meget. Der er moralen, altså spillet i anden halvleg, 4 mål. Det er noget tid siden, vi har scoret 4 mål. Men igen, en holdpræstation i hele anden halvleg, det er også dem, der kommer ind fra bænken af. Det er en fornøjelse at se. Og så lige til sidst, hvem laver det bedste mål i dag, dig eller Kevin? Det gør jeg. Tak. Programmet blev præsenteret af Oddset.